Ifølge nyere ledelsesteoretikere er vi på vej væk fra den klassiske jeg-ledelse med én stærk leder, som leder fordeler arbejdet i sin afdeling. I stedet er vi på vej over mod en mere delt ledelsesform, hvor ansvaret deles ud på medarbejdere, så lederen i stedet kan bruge sin tid på blandt andet udvikling og innovation. Professor Hans-Jeppe Jeppesen fra Psykologisk Institut er en af dem, der forsker i distribueret ledelse. Og Hans-Jeppe, hvorfor er det en god idé at distribuere ledelsen? Jamen, det er en god idé for nogle organisationer, nok ikke for alle. Det afhænger af, hvad er det for typer af funktioner, hvad er det for typer af opgaver, en organisation har. Og der er ingen tvivl om, at der er nogle muligheder forbundet med distribuering af ledelse. Og det betyder, at man er flere om at løse nogle opgaver. Man løser opgaver i fællesskab. Det betyder, at der igen er ekstra muligheder for at få forskellige typer af viden ind i forhold til, hvordan man håndterer bestemte opgaver. Desuden så kan man også sige, jamen udvikling af distribueret ledelse er sådan set også knyttet til, hvilken form for afhængighed er der mellem de forskellige typer af funktioner, som medarbejderne varetager. Fordi er der en afhængighed, jamen, så er det jo fint, at du kan fordele, hvordan løser vi så det ansvar, der er knyttet ved den afhængighed. Men hvad betyder det så for den klassiske sådan jeg-leder, som vi måske mest kender det i dag? Nu er der jo også forskel på den klassiske jeg-leder. Og man kan sige, at det, der ligger i distribueret ledelse, det er, at ledelses ret og ledelses ansvar ikke afskaffes. Det er et spørgsmål om, hvordan kan du kombinere de tidligere sådan mere traditionelle ledelsesformer med en ny ledelsestilgang. Og det betyder selvfølgelig, at du skal være klar til som leder at give slip. At give slip på noget af det ansvar, du har haft. Det er en god ting at kunne dele ansvar. Men man er også nødt til samtidig så kunne dele autoritet, beslutningsautoritet ud til andre. Og dermed også være parat til selv at træde lidt i baggrunden. Er det alle organisationer, der med fordel kan prøve at fokusere mere på at distribuere ledelsen ud? Der er det sådan, at den forskning, der hidtil har været dominerende på området, det har typisk været der, hvor arbejdsopgaverne er mere komplekse, det vil sige sammensat af forskellige typer af funktioner, men også hvor man inddrager den nye teknik, ny teknologi, og får den mere ind, fordi den stiller jo også krav om, at medarbejderne skal have en sådan større grad af specifik viden, som så kan kombineres. Og det er der, man primært har kunnet se, her kan der være fordele ved det. For virksomheder, der gerne vil i gang med at dele noget ledelse ud, hvordan kan man så med succes implementere det her? Der er der en hel del, der tyder på, at en forholdsvis nøje og detaljeret planlægning af, hvordan man gør, hvordan det udformes, det er helt afgørende. Fordi det, der jo ligger i distribueret ledelse, det er, at ledelsesfunktioner er uddelt, distribueret til medarbejdere. Også til medarbejdere, der ikke nødvendigvis har en formel ledelsesautoritet. Og der ligger heller ikke i det, at det nødvendigvis skal være alle, der skal inddrages, eller at det er alle ledelsesaktiviteter og opgaver, der skal uddelegeres. Så det giver, skal vi sige, et forholdsvis bredt rum for, hvordan du vil udforme og hvordan du vil implementere de tiltag, der kunne pege på uddelegering af ledelsesopgaver. Og der tror jeg personligt, at det er vigtigt, at man inddrager de organisatoriske aktører, der er i en organisation. Det vil sige også de fora, hvor ledere og medarbejdere går ind og samarbejder. At man da siger, jamen, hvordan kan man få dem gjort til aktive medspillere i den proces. Og samtidig synes jeg også, at det er vigtigt, at man i selve udformningen og strategien med at indføre, i høj grad også lader det være en bottom-up-proces. Fordi der kommer et eller andet underligt modsætningsforhold ind, hvis du distribuerer ledelsesopgaver, dem de skal distribueres til, ikke er med i udformningen. Ja, for man kan jo sige, er der ikke også nogle faldgrupper forbundet med det her? Altså kan det ikke ende i det rene anarki, hvis alle skal være med ind over ledelsen? Der er i hvert fald nogle faldgrupper.
Og det kræver jo også, som mange andre initiativer i organisationer, at man går ind og følger dem, og er parat til at give den nødvendige støtte. Altså, det kan lidt sammenlignes med, når man indfører for eksempel autonome teams, at der kan man ikke bare sige, jamen nu er I et team, og nu har I det der ansvar. Så kører det. At der er man nødt til hele tiden at følge, og det er man også i den her sammenhæng. Fordi ellers er der helt ret i, at der kan være en risiko for, at der kan udvikles både sådan en eller anden form for, om vi skal sige anarki, men noget, der kan pege derhen af, men måske endnu mere, at der udvikles det, vi sådan kalder en laissez-faire kultur, det vil sige en laden stå til, så der ikke er nogen, der går ind og tager de forskellige opgaver. Fordi der ligger jo både det, at der er et ansvar, men der er jo også en mulighed for netop at kunne gå ind og præge nogle ting gennem nogle beslutninger. Ja. Hvad har det her effekt på for eksempel medarbejdernes motivation i arbejdet? Hvis jeg kunne sige det generelt, så ville det være fint. Men jeg kan sige, at de medarbejdere, der er parat til at gå ind og synes, det her det er en god idé, der vil det givet have en gunstig effekt i forhold til anvendelse, udvikling af deres ressourcer, deres involvering i organisationen. Men der kunne også være medarbejdere, der ikke er interesseret. Så det er en del af en organisationsopgave. Hvordan får man det til at hænge sammen med, at man på den ene side godt vil give noget til de medarbejdere, der synes, det her er interessant, der kan ligge nogle udviklingsperspektiver i det. Men også, hvis der er medarbejdere, der siger, om det er ikke lige mig. Okay. Har I gang i nogle projekter lige nu omkring distribueret ledelse? Ja, det har vi. Og der har vi været så heldige, at vi har fået 5,7 millioner fra Veluxfonden til netop at udvikle forskning i det her felt. Og der har vi et samarbejde med Hospitalsenhed Midt her i regionen, hvor hospitalerne de jo har været igennem nogle processer med hensyn til organisatorisk udvikling, innovation, forandring af funktioner osv. Og der er vores tese så, som vi prøver at undersøge, er det sådan, at mere inddragelse af medarbejderne i ledelsesaktiviteter betyder, at de her processer kommer til at udfoldes bedre. Og samtidig er det interessante ved projektet, at det er et, vi gennemfører i samarbejde mellem Psykologisk Institut, Institut for Statskundskab og Institut for Administration og Ledelse. Så der i ligger også de muligheder, kan man sige, der er gemt i et interdisciplinært eller tværvidenskabeligt samarbejde. Super. Hans Jeppe, tak fordi du vil komme her i dag og dele din viden med os, og vi glæder os til at følge med i din videre forskning. Jo, men tak for muligheden.